PwC CEO Survey er en førende analyse af, hvad egentlig verdens ledere mener om vækst, og hvilke muligheder og bekymringer de ser i verden. Det er nu 21. gang, at vi har gennemført denne CEO Survey, PwC CEO Survey, og vi er ude at spørge ca. 1300 globale erhvervsledere i ikke mindre end 85 lande om deres syn på verdensdagsordenen. Vækstmarkederne er ligesom sidste år karakteriseret ved, at USA er det førende vækstlokomotiv. Både i verden, hos verdensledere, men også hos de danske erhvervsledere. Efterfulgt af Kina i verden og Tyskland. Herhjemme ser vi et skift i, at Tyskland nu er nummer to efter USA. Og vi ser et rigtig signifikant drop i forventningerne til at kunne omsætte på UK-markedet. Det går fra en anden plads sidste år til en femte plads i år. Så nogle relativt store skift, der er sket i erhvervsledernes holdninger til, hvor væksten skal hentes, især i Danmark. De helt store trusler for de danske og de internationale erhvervsledere, det er stadigvæk talentmangel. Det er helt, helt afgørende for at kunne indfri vækstforventningerne, at man kan skaffe nok talent. Og især er virksomhederne bekymret for, om man har de nok teknologiske ressourcer, der skal til at digitalisere virksomhederne og føre dem videre. Så det er stadigvæk nummer et trussel for virksomhederne. Derudover ser vi også, at der er stor geopolitisk usikkerheder. Der er stadigvæk truslen omkring protektionisme og at vi bliver en mindre global verden, end vi har været. Og så er der også usikkerheder, som tager med videre, der stadigvæk spiller ind hos toplederne. Væksten bliver især indfriet ved, at man i den her talentjagt også prøver at se, om man kan gå alternative veje. Det vil så sige, at virksomheden også prøver at engagere sig med startups og andre mindre samarbejdsformer med mindre virksomheder, for netop derved at kunne kompensere nogle af de ting, som man ikke selv er dygtig nok til i virksomheden. Jeg vil sige, tillid til ens erhvervsvirksomhed, det er noget, alle erhvervsledere faktisk nu er nødt til at tage meget, meget seriøst. Vi lever i en tid, hvor der er meget transparens, ikke mindst via de sociale medier, om hvad det er for en virksomhed, vi arbejder i. Og hele det her begreb, der hedder purpose, altså hvilket formål har virksomheden egentlig i det helt store verdensbillede, det er kommet meget, meget mere frem. Og det gør også, at der bliver stillet krav fra en lang række stakeholder til især, hvad er det for et økonomisk fundament, din virksomhed har, hvor social og ansvarlig bevidst er vi som virksomheder, simpelthen også for at kunne tiltrække de rigtige medarbejdere, men også for at sikre, at man faktisk bliver anset som en rigtig god virksomhed i verdenssamfundet.